Det er simpelthen at komme ud sammen med vennerne og vise, at vi alle sammen er fri. Så for mig så betyder Pride, at man kan fejre, at vi er hver vores person. Det betyder synlighed, fællesskab og fejring. For mig betyder Pride, at vi bliver ved med at huske på, at Pride er en kamp for vores rettigheder. Så hop over herovre ved siden af infoboden. Ellers så håber jeg bare, at I får en virkelig dejlig parade og passer på hinanden. Tak fordi I er kommet og støttet sagen. It's fun to do the parade and walk and see all your friends here and such a nice environment. And the weather is so nice. Yes. Yes. Sammenhold og støtte og rigtig mange ting. Mest af alt, at man kan vise det, man har frem, uden at blive dømt. Dømt, ja. Aarhus Pride for mig betyder en rigtig god dag, hvor jeg har lejlighed til at vise, hvem jeg er, og selvfølgelig også møde en masse venner. For mig betyder Aarhus Pride mangfoldighed, en kamp for lighed og lækkert sommervejr. Aarhus Pride er jo en kæmpe fest, hvor vi fejrer kærligheden og mangfoldigheden og alt det, det er med til at bidrage til Aarhus. Gør Aarhus til en bedre by, uden at der er noget bøvl og ballade, og hvor man samtidig også bare kan få lov til at komme ud og nyde hinanden. Uanset hvilken seksualitet eller kønsidentitet man har, så kan man mærke, at man er en del af Aarhus.